seerne har valgt, og der var ingen tvivl. Den store klassefest fik suverænt flest stemmer. 51%. Her er gensynet med Hans Pilgaard og Jan Lindebjerg. Med Camilla Bækholten i kærlig erindring. Så er det igen ringet ind til det, vi alle sammen har ventet på hele ugen. Den store klassefest ruller igen, og spændingen stiger. I aften befinder vi os i en tid, hvor drengene havde minibak i håret og vind i buksebenene. Aftenens gæster hørte Slate, og Sweet og Alvin Stardust, det var fra Tøser. Om det har ændret sig meget, det ved vi lige om lidt, men lad os først hilse på vores helt egen tøs, den stramme overlægende Camilla Gregersen. Denne sidste udsendelse af den store klassefest. I aften skal vi tilbage til 70'erne, hvor vores to gæster var drenge med overgang i stemmerne. Og en ting skal der ske i aften, kan jeg godt afsløre her, det er, at der bliver slåskamp. Og ikke bare sådan verbalt, men rigtig fysisk korporlig slåskamp. Det kan I godt glæde jer til, og også til at møde aftens første gæst. Nu kommer vores første gæst, den kønne dreng med de mørke øjne, der voksede op i Blovstrød, nord for København. Han elskede Elvis og Slate, og det gør han jo stadigvæk. Og i kælderen havde han en scene i form af en udstået sovesofa, hvor han spillede Far Far Away på luftgitar. Han var fan af Liverpool og af sin far, der var pilot. Jeg vil være helikopterfører, når jeg bliver en gammel killing, sagde han engang til sin mor. Han blev nu ingen af delene, og det er vi glade for. Mine damer og herrer, direkte import fra mandagschancen, Hans Pilgaard. Sikken velkommen. Velkommen. Tak skal du have. Hvordan har du det, Hans? Lige nu? Ja. 10 sommerfugle i maven. Hver en krop er, hver en muskel i min krop er spændt. Nå. Det er ryster indvendigt. Nå, okay. Jeg er nervøs og det hele. Men så tænk tilbage på din barndom, og så se om du kan komme i tanke om en rigtig dejlig barndomsoplevelse. Ja. For eksempel sammen med din far engang i England måske? Ja, det er rigtigt. Min far han gjorde jo det helt fantastiske, da jeg skulle til at starte på 8. klasse eller 9. klasse. At han sagde, at hvis jeg gav den en skalle i skolen, muligvis fordi det havde ikke gjort så meget hidtil, så ville han give mig en tur til Liverpool, hvor vi skulle se fodbold, som rigtig sådan en drengeoplevelse, dreng og far. Så vi tog til Liverpool og så Liverpool slå Bristol City 1-0 på et mål af Kenny Dalglish efter 5 minutter. Nå, på Anfield Road, det var fantastisk. Var det der, du købte det her? Ja, der er de jo alle sammen på. Hvem var dine idoler? Kevin Keegan, Kenny Dalglish, Ray Clemens, Ray Kennedy. Jamen, du kan Steve da tage Highway. Det på. Ja, okay. Skal jeg have det på? Stop. Jeg kan blive ved. Ja, det ved jeg ikke. Men nu skal du i hvert fald møde din klassefjende nummer 1. Ja. Han kommer her. Nu kommer aftens anden gæst. En dejlig dreng, der engang havde lyse lokker og var en rigtig dygtig sportsmand. Og pigerne, jamen de var vilde med ham. De fulgte efter, når han skulle løbe på skøjter for at kigge på, og han blev en mester i at lære dem at kysse godt. Han var også vild med at lave ballade, og han kunne løbe rigtig stærkt og hurtigt væk fra skideballerne. Hans idrætslærer, Peter Lind, så et lysende sportstalent i ham, men aftens gæst gik nu skuespillets vej og blev med tiden hele Danmarks yndlingsnæse. Mine damer og herrer, her er Pyrus himself, eller Jan Lindebjerg. Som en flisbue. Som en flisbue? Nå, okay. Kunne I godt sove i nat? Nej.
Nej. I de mest nervøse gæster, jeg nogensinde har haft. Jeg skal nok opføre mig ordentligt og behandle ordentligt. Ja, men vi lover ikke det samme. Okay. Altså, jeg vågnede op i morges og opdagede, at jeg ikke havde genkendt den eneste af klassen. Publikum var ved at forlade studiet, fordi det ikke var morsomt. Det var noget, du drømte i nat? Ja. Okay. Jeg lader os ikke håbe, at din drøm bliver til virkelighed. Sig mig, gik du også op i Liverpool og Kevin Keegan og det her? Er du lidt misundelig på det? Nej. Nå? Nej, det er faktisk ikke. Nå, hvem kunne du lide? Jeg kunne lide. Jeg synes jo, Manchester var fede. Nå, var det typisk. Hvad er der vejen med Kevin Keegan? Jamen, han var jo svensker. Så det ikke det hår, han havde sådan lidt langt og sådan krøllet? Og han ser stadigvæk sådan ud. Det er det eneste, I kan gå op i jer, der holder Manchester United. Det er, hvad for en hårfarve de har, eller hvor langt og hvem har den pæneste spillerdragt? Okay. Jamen altså, ved du hvad, det eneste, det handler om, det er, at de sidste 20 år har de jo ikke spillet godt. Det er kun de det sidste 20 år. Tusind tak. Tak skal I have. Vi skal i gang med det første fag i aften. Det er klassens team. Løb! Nej, det er for sjovt. Jeg vil lige forklare reglerne. Jeg tager det her for dig, Samit. Det gælder om at finde flest mulige klassekammerater. Jan han er allerede i gang. Den, der finder flest, består. Den anden dumper. I har et minut til at finde flest mulige af dem. I skal røre ved dem og sende dem op på deres podier. Og det minut, det starter nu! Der! Pia! Finn Lykke! Velkommen! Jeg nåede ikke mere. Vil du så komme på plads? Oh. 4, 6, 8, 9. Ni har du vundet. Ja. Har I alle sammen gået i klasse med Hans på Lovstrød Skole? Ja. Det har alle. Flot, Hans. Bliv lige her et øjeblik, så kigger jeg lige, hvordan det er gået med Jan. 4, 6, 8, 9, 10. Har du fundet? Er du sindssyg? Men har I også alle sammen gået på Vestervangskolen og i klasse med Jan? Ja. Nå, flot, hva'? Ja. Det vil jo sige, at desværre så er han stumpet. Ja, det er synd for ham. Og I bestået! Resten af Vestervangskolen og resten af Blåstrød Skole sætter sig ned til deres kammerater. Så kan vi andre hilse på drenge, som vi har hentet ned i rygeskuret. Nemlig de rå drenge fra Rejf og 9.B. Det kan jeg godt lide. Er det ham fra Slate, eller hvad? Ja, det er ham. Ved du ikke det? Det er ham fra Slate. Nej, undskyld. Jeg er ikke helt med. Undskyld. Det var ham, der gjorde mig død i 3 dage på toppen af en højtaler. Okay. Godt. Men I to, I kæmper jo. Jeg var 10 år. Nå, okay. Men I kæmper jo om en fest, skal jeg lige sige. Meget alvorligt. Om en time skal en af jer med hele jeres klasse ind på Dangletær. Vi glæder os. Hvor der er en kæmpe fest. Og den fest, den har en vært. Og det er en tryllekunstner, vi har fået til at komme og være vært. Nemlig Joakim Solberg. Og lad os se, hvordan han spreder magi inde på Dangletær. Det, I skal se i dag, det er jo garanteret en masse små
brudstykker fra fortiden. Repræsenteret ved dem her. Og I kan se, her er en masse løse ender. Det håber jeg ikke, der er i jeres program. Skulle det ske, at der kom lidt løse ender, så er Camilla der til ligesom at redde den hjem. Og det skulle jo gerne munde ud i en lidt større helhed. Det ser nemlig sådan her ud. Tada. Og til vinderholdet, vi ses herinde på Dagny Tøller. Vil jeg godt lige sige til jer, at jeg kan da også selv lidt magi, som jeg lige vil vise jer. Sådan. Så var I der igen. Okay. Men så du vil måske gerne med til festen, så eller? Det kan da godt være, at jeg kan man lave et par tricks. Man kan altid lure tricks, ikke? Ja, det. Nå, men jeg vil lige starte med at gøre den danske befolkning opmærksom på, at der faktisk er forskel på jer to. Ja, rent artighedsmæssigt. Og det er til din fordel, Hans, tror jeg da nok. For prøv at se, hvor artig Hans var. Og så se lige, hvor uartig Jan var. Og lige se nogle fede lår. Ja, nogle rigtig meget fede lår. Ej. Men det var sådan, som I så ud. Nu skal vi høre, hvordan I var, fordi nu skal vi nemlig have orientering. Vi starter med dig, Hans. Der kommer om lidt... Kunne vi ikke bare stoppe nu? Nu synes jeg, det er gået meget godt at være hyggeligt. Der kommer 6 sætninger op på tavlen. Du skal gætte, hvilke 3 dine klassekammerater har sagt om dig for at bestå i orientering. Og den første kommer her. Et følsomt gemyt. Var frygtelig genert. En romantisk lille dreng. Elskede heste. Et brystsvagt barn. TV-sportsnarkoman. Et brystsvagt barn? Ja. Var du det? Jeg tør ikke engang bede om en uddybning af, hvad det betyder. Jeg tror bare, jeg vil gå hen over det. Helt stille og roligt gå hen over det. Okay. Et følsomt gemyt, det tror jeg faktisk godt, de kunne have fundet på at sige. Mm-hmm. For det er jeg, og det har jeg altid været. romantisk lille dreng. Det kommer an på, hvem er den? Du vil gerne have noget du har ikke fortalt om det, vel? En romantisk lille dreng. Ja. Brystsvagt? Ja, jeg var elsket heste. Det... Nej, CV-sportsnarkoman. Det var du også? Ja. Okay. Jeg tror, at Bo og jeg så altid fodbold. Okay. Hver lørdag fast. Skiftvis hos hans morfar og hos min morfar. Okay, jamen så må han det jo være han er også Liverpool-fan. Ja, Liverpool. Godt, lad os se, hvad de har sagt. Et følsomt gemyt, sagde de. En romantisk lille dreng. Yes! Og CV-sportsnarkoman. Så kom det op på 0-3. Lars, du sagde et følsomt gemyt. Ja, det er rigtigt. Det er Hans, og jeg har mange eksempler på det, men jeg vil bare nævne et her i aften. Det var, tak. Det foregik den 16. august 1977 kl. 14, hvor jeg efter skoletid kommer ned til Hans, går ind på hans værelse, som er helt mørklagt, og jeg kan svagt skimte Hans sidde i på sin skibsbriks over i hjørnet og lytte til svag musik på stereoanlægget, og jeg bliver sådan lidt bekymret for ham, ikke? Og han ser sig på mig og udtaler så de mindeværdige ord, kongen er død. Og det var jo så Elvis Presley, som Hans havde dyrket i flere år, som efter et meget stort arbejde om sider var død. Og det var et problem for Hans. Vi måtte sidde og tale lidt om det, og vi fik også sådan ordnet det nogenlunde, synes jeg, ikke? Og Hans han bare så sørgebind de kommende dage, ligesom for at få ledet det ordentligt ud. Hans, var det for sjovt? Var det seriøst? Jamen... Det var det vist. Ja, lidt seriøst var det. Jeg havde i mange år været meget, meget fascineret af Elvis Presley og hans, både af hans måde at fremføre musik på og teksterne og det hele. Så han var jo sådan en slags idol. Ja. Og jeg lod mig rive med af det der med, at kongen var død. Ikke? Ja. Altså nu var musikken et eller andet sted, så var det slut nu. Det var stoppet. Mm. Fordi han startede det hele. Så når han var væk, jamen hvad skulle der så komme bagefter? Okay. Så en romantisk dreng, eller ja. Lille dreng. Det er Charlotte, der har sagt det. Jamen Hans, han var jo min lille puttenutte romantiske lille dreng fra anden klasse. Vi var jo super kærester på en eller anden måde. Vi ville nok ikke holde i hånd eller kysse, men kærester på en eller anden måde var vi. Og jeg husker, jeg så bare altid op til dig, fordi at du elskede Dirk Passer, og det gjorde jeg også. Og du var altid lige så underholdende som ham. Men det, jeg husker mest, det var i klassen, når vi ikke kunne snakke, eller når vi ikke måtte sige noget. Så kan jeg bare huske de her små, lille lapper. Ej, det er rigtigt. Som vi sendte til hinanden, og skægt nok, så har I lige her. Det er lige pludselig. Helt tosset. Og der står, hej Charlotte H. Hvem er din første plads fra Hans? Og der står jeg så,
og skriver Hans. Nå, det var sødt. Og vi har også en der, hvor der så står Charlotte. Det var din første plads, tror jeg. Ja. Charlotte Hansen. Så er der også en her, hvor der står Charlotte H. Kan du lide mig? Og så har du sat kryds. Nej, Charlotte har så sat kryds i ja. Meget har du så sat. Ja. Med A. Meget. Og, men Charlotte var lidt mere ligefrem, synes jeg. Altså, du var romantisk. Hun var lidt mere ligefrem. I den her seddel, jeg har, der står, hej Hans, kan du lide mig? Må jeg bolle med dig? Og der har vi så sat... Så vær så sød og sæt kryds i ja. Ja, ja. Ja, sæt kryds i ja. Det var så... Det fik vi sgu da aldrig gjort noget ved, Charlotte. Jamen, jeg stavte det da rigtigt. Altså, det var da ikke B-O. Nej, men det er jo heller ikke for sent endnu, altså. Ja, det kunne du stave. Det var, ikke... ja. Men det var kun i anden klasse. Det skete der ikke meget. Har du mange af de sædler der? Nej, men jeg vil bare... Ja, jeg har hele kassen fuld. Men der står også her, hvordan du sådan ligesom... Jeg tror, du var god til svigermøder også på en romantisk måde. Eller ja, jeg ved ikke, om det var svigermøder. Men det var i hvert fald Åses mor, som du har skrevet et brev til. Hej Ilse, jeg har tilladt mig at tage et par ostemader. Jeg håber ikke, at det vælter budgettet for denne måned. Jeg kan dog trøste dig med, at jeg nok ikke viser mig i hele næste uge. En stor og varm hilsen til hele familien fra madsvinet med krøllerne. P.S. Det er sgu en god ost. Men det, du viser ikke det billede af mig med krøller, det gør du. Ja, nej, det gør jeg! Nu er du selv har skrevet det med krøllerne og Hans. Det var ikke godt til dig. Nej, men altså, hele mit hår er en lang historie. Det vil tage alt for langt, så kom ja, ind på her. Det vil vi ikke komme ind på. Sportsnarkomanen fortalte du selv om. Så er det dig, Jan. Vi skal også have 6 sætninger om dig. Yeah. Og de kommer her. En fremmelig dreng. Ret nærgående. Uromager. Elsket at forbruge tænder. Nej. En dygtig sprinter. En potentiel statsminister. Måske. Hvad siger du til det? Ja, hvad siger jeg til det? Jeg kan straks det der med... Ja, altså, forbudet tænder, hun var jo satans lækker, vores tandlæge. Hun gik altid sådan nogle sorte strømper, og, man kunne sådan, og så hun knappede op, og man kunne sådan... Jeg var i hvert fald tit dernede, det ved jeg godt, men jeg elsker... Nej, jeg var fremmelig. Jeg tror nok, jeg var den, der først havde hår på den. For at sige det på en pæn måde på dansk fjernsyn, godt. Bare fortsæt. Nå, det triste ved at blive ældre, Jan, det er bare næste gang, så er det på næsen og i ørerne, vi får den. Jamen, så længe det... Så længe det ikke breder sig til ryggen, så er jeg rolig. Ja, det er rigtigt. Uromager tror jeg faktisk også, jeg var. Mm-hmm. Og en dygtig sprinter. Og en dygtig sprinter. Ja. Ja, lad os se, hvad klassen, kammeraterne har sagt. De har sagt en fremmelig dreng. De har sagt uromager. Og Molly! Nå. Du består! En fremmelig dreng, Kirsten. Kan det passe, du har sagt det? Ja, det er det. Ja. Og Jan, han lærte faktisk Karin at kysse. Hende i Vestre Anlæg. Nå. Giver du sådan timer i det? Ja, og ikke nok med det. De synes, de var ret gode til det, så derfor så indbød de til, at de godt ville vise, hvordan man gjorde. Så derfor så blev Henrik og jeg inviteret til te. Urtete hjemme ved Karin. Og så drak vi urtete, og så kyssede vi. Det er sgu da romantisk. Ja, det er sådan lidt gruppeterapi. Så ja, du sådan herude, når du kyssede? Kæft, hvor er jeg køn. Ja. Sig det, Hans. Der var du køn. Ja, du er yndig. Ja. Jeg synes, at du var køn. Ja. Jan, det der med, at jeg elskede at få boet tænder, må vi ikke lige prøve at se hende tandlægen der? Hvor lækker hun i grunden var. Der har vi hende jo. Og, prøv lige at se en sil. Ja, men hun var da utrolig lækker. Jeg kan godt forstå, at I gerne vil til tandlæge til hende. Og det, vi har faktisk fremskaffet et billede af dig hos skoletandlægen. Jan, det er dig. Det er hendes private billede. Hun har åbenbart også synes du var sød. Så hun har... så lige... Men ja... En sød dreng til tandlægen. Ja, simpelthen, han var så lækker som barn. Ja, han er selv sådan, han har lidt optur over, hvor dejlig han var. Ja, det er helt vildt. Ja. Nå, men det har du nu også, det kommer vi ind på senere. Nå. Godt, en dygtig sprinter, Vivi. Ja. Det har du sagt. Ja, det er rigtigt. Han kunne bare løbe stærkt. Ja. Ja. Og drengene i vores klasse, de var bare vildt med idræt. Og de havde alle tiders gymnastiklærer, der hed Peter Lind. Og han var også vild med dem. Og vi havde så en gymnastiklærer, der hed Rødkær. Hun var vild med pigerne, så en dag så bestemte Peter Lind, at nu skulle drengene løbe med pigerne.
Det var helt sikkert, fordi det kunne hans drenge bare. Ja. Og det var klart, det var Jan, der skulle løbe. Ikke? Han løb stærkest. Og jeg blev så valgt ud blandt pigerne, fordi jeg nok var den, der løb hurtigste pigerne. Og vi stillede sig op til den her 60 meter og skulle løbe. Og Jan, han løb meget efter pigerne. Og det kom han til den dag. Tabte jeg? Du tabte? Nej! Det er jo rimelig vigtigt for små drenge at spille fod, eller altså at dyrke noget sport, er det? Ja, jo, det er udvikler man kan kroppen. Hæve det udvikler kroppen også? Ja, det tror jeg på. Sjovt, du lige siger det, Jan. Fordi jeg har en sand strøm af jeres gamle stil, hvis jeg ellers kan få det op. Åh, nej. Hvor der blandt andet står lidt... Ja, Hans, der er også en af dine, men lad os bare starte med Jans, nu vi er ved det. Der står nemlig lidt om det der med drenge og idræt. Prøv lige alle de røde streger. Der står for eksempel, da vi var kommet op i 5. og 6. klasse, var jeg blevet den største. Jeg havde groet ualmindeligt stærkt. For mange i min klasse, og også fra andre klasser, blev jeg et idol. Det fortsætter. Jeg var den bedste til atletik, fodbold og næsten alle sportsgrene, som du har været inde på. Jeg var den stærkeste, og mit ord var gældende blandt os i skolen. Henrik, hvad siger du til det? Det passer nok lidt. Jan, han var en ukronet konge, men han regerede med mild hånd. Det var altid, vi opdagede, at han var konge, men han vidste det godt selv. Indtil første real. Så blev kronen overtaget. Ja, så løb de andre hurtigere end mig. Altså i højden. Nå, okay. Ja. Ukronet konge, det var han. Det var han der. Ja. Med den idrætssnak, så synes jeg faktisk, at vi skal mødes med nogle gode klassekammerater. Ikke min gymnastik, ja, det gør du ikke. Nej, jeg lover det. Okay. Men jeg vil gerne møde Pia fra din klasse, og måske Henrik fra din klasse. Lad os mødes alle sammen op på scenen og have lidt gymnastik. Ej. Sæt jer op. Ja, vi skal sidde. Hans, du kan bare blive på scenen. Ja, Hans, du kan bare blive der. Og så kan I sætte jer med jeres klassekammerater. Ja, det drejer sig om nu, det er, at I skal mime sportsgrene. I øvrigt, velkommen Pia og Henrik. I skal mime sportsgrene for jeres klassekammerater. Så du skal mime for Pia, og Pia skal gætte. Okay. I har et minut hver, bagfærdet dig, Jan. Yeah. Den der klasse, der gætter flest sportsgrene på et minut, består, og den anden dumper. Så onde er vi her. Og er du klar til at mime, Hans? Ja, så længe ikke behøver at lave armstrækninger, så går den. Det skal du ikke. Og din første kategori, eller den første sportsgren, et eller andet med kroppen i hvert fald, det kommer her. Du danser. Ja, hvilken slags? Vals. Nej. Standarddans. Ja. Hvad sagde du? Standarddans. Nej, det er desværre forkert. Vi må videre til ny. Ja, næste. Hvad er det for en slags dans? Jitterbug! Nej, desværre ikke! Det er forkert! Vi er videre, videre til næste. Kom! Den der kan du godt. Ja, det kan jeg godt. Whoop. Kang-kang? Nej! De har kun et... Jo, hun har kun et gæt. Ja, så kan du gøre det! Kom videre, videre hurtigt, den der! Meditation? Yoga? Ja! Okay, I får den! I får den! Værsgo, den der! Ja, yoga. Ja, Hvad er det? Hækkeløb? Ja, det er rigtigt! Og den her! Hvad viser han? Et butterfly. Ja, det er rigtigt! Og den der? Kapgang! Ja, det er rigtigt! Det var sækkeløb. Han satte op igen. Tak. Så er det... Du fik 4 rigtigt. Og Jan, så er det din tur. Du skal få mere end 4 rigtige for at bestå i gymnastik. Han fik 4 rigtige? Sådan virkede det ikke. Så mere end 4 rigtige for at bestå. Den første kommer her. Twist. Det var helt forkert. Bare fortsæt. Ja. Rydning. Ja. Ja. Skøjteløb. Hurtigløb. Isdans. Det er rigtigt. Godt. Udspring. Nej, svømning. Desværre forkert. Der er kun ét gæt, så vi må fortsætte. Det var dykning. Okay. Curling. Ja! Ja. Tyrfægtning. Ja, det er også rigtigt. Det er en sportsgren. Ja.
Karate. Karate, det er rigtigt. Så du kører der bare, Marianne. Skihop. Ja, det er også rigtigt. Hovedstand. Ah, okay, det var akrobatik. Ah. Og du fik, jeg ved ikke, hvor mange rigtige. Seks rigtige, får jeg at vide. Seks rigtige, fire rigtige. Desværre Hans og Blovstrød skole dumpet, men Vestervang skolen og Jan og Henrik, I bestod. Tillykke med det, lad os. Rulle. Jeg vil godt lov til at sige to ting. For det første, det her forspring, det er kun så længe det er kropsligt. Lige snart det bliver noget med noget åndeligt, så kommer vi. Ja, okay. Så tager I hovedet af en gang. Er det ikke rigtigt? Nu så vi jo dig. Ja, nu så vi. Det andet, jeg godt vil sige, det er i dagens anledning, fordi det er det sidste program, så har Jan og jeg med fra Cuba disse tre cigarer til os. Ej, som jeg synes, fedt. Vi skal nyde. Skal vi nyde dem nu? Ja. Undervejs i programmet. Sko, Jan. Du har taget ild med. Det. Jeg føler mig lidt som Monica Lewinsky. Ej. Den måtte jo komme. Du skal suge, Hans. Ja, ja, der er ild i den. Nå. Må jeg lige være for overbalance med det her? Ej, hvor er det hyggeligt, det her. Hvor er det sødt af. Og fra Kube. Nå, men Hans, nu så vi dig optræde på Slap Line. Hvordan havde du det, da du var lille med at optræde? Jamen altså, jamen på en måde var det var sådan lidt, det var sådan lidt delt. På den ene side, så kunne jeg faktisk godt lide at optræde. Jeg kunne godt lide at lave fis og ballade i skolen, og jeg kunne også godt lide at optræde derhjemme. Altså, som det vist nok blev sagt indledningsvis, så var den store gamle seng nede i kælderen, den agerede faktisk scene. Okay. Kan du ikke huske det, Bo? Der har vi fandme lavet mange gode slægtkoncerter nede, det kan jeg godt fortælle. På badmintonketcher. Okay. Og så med den lille båndoptager kørende for fulde gardiner. Så stod vi ellers og lavede Far Far Away og Goodbye to Jane. Og men når det var sådan for publikum, så havde du det ikke så godt med det, havde du? Nej, det er faktisk rigtigt. Ja. Jeg var... man tror det ikke, men det er faktisk rigtigt. Min farmor tog mig altid med i Tivoli Friheden, når jeg var på besøg hos dem i Aarhus. Og der var sådan noget med, at man på sit indgangsnummer, der kunne man vinde retten til at komme op på scenen og være med i et eller andet gag, og så kunne man vinde noget. Og jeg havde simpelthen sådan en mavepine, hver gang vi skulle i Tivoli Friheden, indtil at jeg var sikker på, at jeg ikke var den, der var trukket ud. Men så var der en gang, hvor jeg blev trukket ud, og der sad jeg og knugede den der sædel i min hånd, for tænkte, der er nok ikke nogen andre end mig, der ved, hvad nummer jeg har. Yeah. Men der kiggede min farmor ned, for hun havde jo nummer lige ved siden af, så hun sagde, det er da dig. Oh. Så blev jeg kastet op på scenen, og det er så traumatisk, at det eneste, jeg kan huske, det var, at det involverede nogle ruller toiletpapir, som blev snurret rundt om en. Det er det eneste, jeg kan huske. Oh, yeah. Så man kan det sige, det var en lorteoplevelse, men... Jeg havde det i hvert fald meget skidt med det. Er det stadigvæk en kamp for dig, når du skal på scenen, eller har du ventet til det nu? Men der er altid en lille smule sommerfugl med, før jeg skal optræde. Ja. Jeg kan også stadigvæk finde på at give den på luftgitar derhjemme til et Springsteen-nummer. Det skal... okay. Og så kunne du måske også godt finde på at lege Elvis, det ved jeg ikke, for vi har fundet en gammel stil her, hvor at du var utrolig stor fan af en ung mand ved navn Elvis Aaron Presley, som du har skrevet her. Du har skrevet... Men først, kort før han stod, blev jeg en stor Elvis-fan, og jeg fandt ud af, hvilken god sanger og guitarist han i virkeligheden var. Mm. Ja. Og så, det var også rigtigt. Jeg kan jo uden at blinke læse, at det her, det har du simpelthen skrevet af. Oh, Hans, prøv lige at høre her, hvad der står. Den 14. august 1958 skete noget frygteligt. Hans mor døde af et hjerteslag. Hans elskede mor var død. Han var knust af sorg. Det skriver man så ikke i fjerde klasse. Nå, men endelig så... Det var hun! Ja, det er sgu da meget muligt, men sådan skriver man ikke, når man er 12, Hans. Ej. Men endelig så står der her... jamen det er så lidt med... Du synger jo i Mattechancen en gang imellem. Synes du synger godt? Nej. Jamen jeg spørger bare... Det ved jeg godt, jeg ikke gør. Okay, fordi der står her nemlig om Elvis. Først lød det forfærdeligt. De prøvede igen og igen, men det blev ikke bedre. Heldigvis smed han ikke bare Elvis ud. Nej, han blev ved med at forsøge, indtil den var der. Ja. Er det det, du lidt prøver på i Mattechancen, eller hvad er det? Fordi for Elvis, der gik det jo. Altså, så jeg tror, hvis du bliver ved, så skal du nok komme til at udgive en måske plade. Måske i år 2040. Ja, man ved. Men du legede nogle gange Elvis, eller hvad? Ja, det er rigtigt, ja. Fordi vi har også fundet den her t-shirt, som du så havde måske havde på, hvor der står Elvis. Ej, det er rigtigt, ja. Gud. Den her. Åh,
Kunne man godt score, når man, når man havde sådan en Elvis-trøje på, var Tilla? Kunne man det? Ja, det kunne man godt. Det kunne man godt. Men man kunne også, for eksempel når man er i Thailand, så kunne man jo godt tage 3 bånd med hjem. Sådan en Elvis-bånd i god thailandsk kopiversion. Ja. Så scorer man. Nå, okay. Ja. Så kan man sidde og spille det for en pige, for eksempel. Ja. Og det virkede. Og det virker. Ja, det virkede. Ved du hvad, du skal... Men så vil jeg også lige sige, at han kunne så også score uden at give gaver. Han kunne for eksempel også invitere hjem og så sætte en plade på. Blue Spanish Eyes. Det kunne man også. Og det virkede. Og det virkede. Og det, jeg tror faktisk, han blev mest overrasket. Fordi han får hen til telefonen, og så ringede han til sin mor. Og fortalte hende det. Og hvad sagde han til sin mor? Jamen altså, jeg står bare her, Bettina er her, nu spiller jeg Blue Spanish Eyes. Prøv at høre. Du var simpelthen så overrasket over dig selv. Du kunne være så romantisk. Jamen det kræver faktisk en forklaring, fordi der sidder op der i den der klasse, ikke også? Det var sådan, at da Bettina kom til, hun kom jo i 7. klasse. Ja. Der var sådan, der var nogle drenge, blandt andet Peter og Lars, som sidder lige ved siden af Lars Nør og Peter Svare. De var sådan de seje drenge i klassen. Det var dem, som kunne drikke en kasse bajer og have været sammen med 3-4 piger, allerede da vi startede i 4. klasse. Da vi så kom til 7. klasse, der var det sådan, at Bettina, hun ankom jo faktisk 14 dage før hendes krop, der ankom der et billede. Nej. Det gik så på omgang, og jeg kan lige så tydeligt huske, at både Lars Nør og Peter Svare, som var lidt sejere end jeg var, og på det tidspunkt i hvert fald, så lidt bedre ud, end jeg gjorde. De gik og snakkede om, at når hun kom, ikke også, ved du hvad så? Så inviterer vi hende hjem, og så kører det, du. Og jeg tænkte, hvad chance har jeg med det der Bundesliga-hår? Jeg havde ikke en chance, vel? Så ankom Bettina faktisk, og så scorede jeg hende. Nej, hvor var det synes jeg er fantastisk. Jamen Hans, nu skal du også op og score, fordi du skal lægge cigaren for dig. Og så skal du se, om du kan score, ja, bare læg den, en god karakter i hvert fald. Fordi du skal med mig op på scenen. Nu skal vi nemlig have musik. Gætte, hvem du skal lege. Jeg skal garantere lege ham bagved. Det skal du nemlig. Du skal synge et Elvis potpourri. Men, potpourri? Ja, faktisk. Men for at være søde ved seerne, så har vi lavet det playback. Så du skal bare agere, danse, være så Elvis-agtigt okay. Overhovedet kan. Ja. Hvis du går om bag ved stjernen der, så vil der stå en og give dig noget Elvis-tøj på. Okay. Og så kan jeg jo imens forklare jer publikum, at det er jer, der bestemmer, om han skal bestå eller dumpe i musik. Fordi hvis I klapper urimelig højt, så vil vores klapometer gå fra tragisk op til trist, træt, tæt på og til sidst til bestået. Det er jer, der afgør det. Og Hans, er du ved at være klar? Ja. Det er godt, så kom frit frem, hvis du tør. Så skal du ikke sige, at vi ikke er kropslige, Jan. Nu forstår! Nå, ved du hvad? Ja,
Gå ud og få dit almindelige tøj på igen. Jeg skal ikke fortsætte med at sige, okay. Okay. Bare gå derud og få dit almindelige tøj på, og ja, så går jeg ned til Jan. Nå, ja. Så vil jeg høre, om jeg kunne få en smule mere ild. Mens jeg lige gør stillingen op. Det kan du sagtens. Det er jo sådan, at... Sug, Monica. At Jan og Vestervangskolen er oppe på et 6-tal, og nu er I kommet godt med for Hans og Blåstrøm. Ja, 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 ja. Men det kan jo faktisk godt nå at ændre sig, fordi vi skal jo senere have vores dejlige eksamen. Du var jo konge i idræt. Var, yeah. Var du glad for at gå i skole sådan generelt? Nej. Det var du ikke? Nej. Hvorfor ikke? Jamen det, altså, jo, det kropslige gik rigtig godt, men det, sådan det hovedlige og det boglige og sådan, det var ikke så sjovt. Det var ikke så godt. Og så også, da du var lidt mindre, var det måske også lidt sværere for dig? Ja, jeg var ikke så stor nemlig, lige, da jeg var lidt mindre. Nej, fordi nu... altså, i den her stil, som jeg læste op af før, hvor du ligesom blærede dig lidt, og hvor vi måske gav et lidt fejlagtigt indtryk af Jan, der vil vi godt lige læse det første af stilen. Det er, der står, det første jeg husker af modgang og drillerier var, at jeg ikke selv turde gå i skole, og det var skægt at se mig gå med min mor i hånden til skole, synes de fleste. Jeg var den mindste i hele klassen og skulle rigtig kanøfles. Hver dag skulle jeg have bank eller op og sidde en tur i vandkummen. Det er rigtigt, I husker enormt skidt lige, hvad det angår. Nå, det op og sidde huske, i vandkummen. Og jeg kan huske, der var en, der hed Torben, han ville tæve mig, så fik jeg Erik til at banke ham i stedet for. Nå, ikke en fra klassen. Kan du huske det? Ja, ja. Nå, okay. Godt. Ja, ja. Jeg havde kammerater. Men, nå, det var da godt. Jamen, vi bliver lidt i samme boldgade, fordi nu kan I se, nu kommer Hans, så nu skal vi have psykologi. Tak! Det var flot. Og jeg har nogle Kleenex, hvis tak. Du vil tørre på. Det var virkelig godt gået. Du forsvandt alle mine premierenæver. Gjorde det var med én gang. Ja, der var også lige pludselig, så kom der noget kropstrål ind i dig, ikke? Jo, jeg kunne dårligt være inde i den krop, må man sige. Hvorfor havde I nu valgt den? I kunne have valgt den der meget sexede ledermodel fra 60'erne, ja, men nej. Vi skulle vælge den med glimmer. I skulle være sjove. Nå, ja, og det skulle du også, og det var du også. Så det var godt. Nå, men nu, vi har jo psykologi nu, og det drejer sig om, at Jan, du skal gætte noget om Hans. Vi har nemlig fundet nogle ret sjove historier om dig, Hans, som vi har lavet en lille rekonstruktion på. Og Jan, du skal gætte, hvilken af de her tre historier, der er sande. Ja. Der er kun én, der er rigtig, og for at bestå, så skal du altså gætte, hvilken det er. Og jeg kan fortælle, at forhistorien, det er, at Hans, han bliver taget i at sidde i Sloprock hjemme hos Bettina, og det er tilfældigvis Bettinas fars Sloprock, han sidder i. Og hvorfor må han gøre det? Det kommer tre bud på her. Det ene, det var, at han simpelthen sådan skulle tisse og ikke kunne holde sig, og da han så stod oppe for enden af Bettinas trappe, så gik det galt. Ja. Og røde træskos derude. Der er også et godt bud på, at Hans han spillede den store ridder. Og for at imponere Bettina, så reddede han hendes hund fra druknedøden. Og ja, sød hund. Og endelig så er der en mulighed, der hedder, han blev involveret i en flødebollekamp på vej over til Bettina. Jeg knækker selv, det er det godt. Hvad tror du, som er mest Hans? Ja, det der med, at blæren lige pludselig løber, altså jeg tror på, at Hans har mere styr på det, så vil man bare gå om bag en busk, ikke? Altså, det er ikke så svært som dreng. Så er der seeren, hvor han bliver jammet ind i flødeboller. Det er... Du vil jo sikkert have ædt dem, jo. Så jeg tror på, at han har været rigtig heldmodig over for Bettina. Hun er jo en dejlig tøs, så han har virkelig gjort hvad som helst for at komme indenfor. Så jeg tror, han har reddet hunden. Reddet hunden fra at drukne i en sø? Ja. Jamen Hans, vil du fortælle os, hvad der er den rigtige historie? Det er B. Ja? Det er rigtigt. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Du er en held. Jamen, det er rigtigt. Godt. Det vil sige, at du bestod. Ja. Og det er Vestmarkskolen også. Hold da. Du har fået det ud af nu.
står jo nærmest hver gang. Hans, så skal du gætte noget om Jan, fordi vi må har altså også... Sige, må jo. Jeg ikke godt lige sige, at nu, altså, nu bliver det fremlagt sådan meget kort her, ikke? Ja. Men det er jo rent faktisk sådan, at det drama, der gik forud, det var, at Bettinas hund løb ud i den her sø, og Bettina begyndte nærmest sådan små skrigende at sige, at hunden var løbet ud, og den kunne ikke svømme. Og så tænkte jeg, at så måtte jeg gøre noget, og så gik jeg ud i vandet, og så redde jeg hunden og trak den med op. Okay. Og hendes far, efter han var kommet over chokken over at have set datteren sidde sammen med denne her unge mand i hans slåbrok, ja. Så var han faktisk glad for, at jeg havde reddet hunden. Lever den nu, Bettina? Det var det, den er død nu? Den er død. Nå. Den er blevet 38 eller sådan noget, det går ikke. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Lever den endnu? Ej, hvor er det god. Nå, Hans... Ej, nu afslører man igen. Verdens ældste hund. Ja, lever den nu. Godt, men nu skal du gætte om Jan. Og jeg kan så fortælle forhistorien til Jans rekonstruktion her. Det er, at Jan havde fået lov til at låne sin fars cykel. Og den havde han lovet at passe rigtig godt på. Og hvad gjorde han så med den? Der kommer tre bud her. Tænkte Jan, at ingen ville kunne stjæle cyklen, hvis han hejste den op i en flagstang? Eller mente han, ingen gider få våde fødder, så jeg stiller den lige i en dam? Eller var han så flabet, at han gemte den i sengen hos dem, han besøgte? Valget er dit. Altså et eller andet sted, så kunne Jan være skør nok til at hejse den op i flagstangen. Mm-hmm. Men problemet er, at han kunne være skør nok til alle tre dele. Det er det, der er svært ved den her. Jeg synes, min, den var nemmere med mig. Men jeg tror alligevel ikke, han ville lægge den ind i sengen hos nogen, han besøgte. Hvad synes I? I siger A? I tror, han rejste op i... Nej. Okay, Superman. Nå, jeg okay. Så er det som, du vil lytte til din klasse. Jamen, det vil jeg. Jeg tror på, at min klasse har mere forstand på det der krop, end jeg har. Ja. Det er A, der er det rigtige. Det siger I? Ja. Ej, der er nogen, der ryster på hovedet. Så må Jan, han må fortælle, var det A? Ja. Er det rigtigt? Ja! Du har også forstået. Ja, ja. Se nu, hvordan sammenholdet krakelerer derovre. Ja. Hvor er det godt? Ja, det er dig, det er okay. Ja, så vidt jeg husker, så er det en nytårsaften, hvor jeg tænkte, hvis jeg kommer hjem uden min fars cykel, så er der bare, jamen, der er ballade. Der er ballade, det er der, det kan jeg godt forstå. Så jeg tænkte, hvor er det eneste sted, hvor nogen simpelthen tror, jamen, den hænger der, fordi det er ballade. Altså, der er nogen, der hænger en der var grantræer og alt muligt andet op i flagstang. Der er der nogen, der hænger cykel op, det lader vi sgu hænge, det er sjovt. Ja. Og så har jeg tænkt, op med lortet, ja. Hallo, til tops med den. Men opdagede dine forældre nogensinde det? Det gjorde de sikkert. Nå, hvordan kan man opdage sådan noget? Man kigger opad. Eller også, så kigger man i avisen næste dag. Nej! For der kom nemlig tilfældigvis en fotograf forbi, som tog et billede af den her cykel, og så sagde din mor, det ligner godt nok fars cykel. Og så må lille Jan gå til bekendelse, eller hvad? Ja, det må jeg have gjort. Jamen altså... Ja, den har vi skaffet på Herningbladet. Jamen, så, hvad skal jeg sige andet end at... Skyldig. Ja. Ja. Jeg gjorde guilty. Det. Ja, jeg gjorde det. Jamen... Charge. Jamen... Den hang jo godt. Okay. Det gjorde den. Ja. Nå, nu synes jeg, vi trænger til et frikvarter. Hvad siger I? Ja, godt. Meget. Fordi I har jo klaret jer rigtig godt. Nu er Hans og Blovstrød skole kommet op på et 6-tal, ja. Og Jan og Vestervang skolen er op på et 7-tal. Men det kan jo nå at ændre sig nu frem mod vores dejlige eksamen. Men i frikvarteret, der skal vi jo næsten høre lidt musik. Ja. Og hvem vil I gerne høre? Slate. Ja, det kan Slate? Ja, jeg vil også godt høre Slate, men jeg synes, det vil være endnu større, hvis Deep Purple kom. Okay. Du kan måske også godt høre Elvis, hvis han kom. Ja, eller? Ja, det er godt klar over. Nok kan du trylle, man. For han døde jo den 16. august 1977 kl. 22.05 på Tupelo Hospitalet i Memphis. Ja. Er det ikke sådan? Jo. Jo, det er rigtigt. Joe Esposito fandt ham jo, som du selv skrev i din stil. Ah, ja. Godt, men vil du besvime, hvis Slate kom? Ja, det vil jeg. Så vil jeg lave ligesom den der... Altså, gå ned i knæ, du og sige, I'm not worthy. Det vil være for stort. Så vil du se mig opføre mig som en teenager, der vil gå op og bede om for det her autografer. For det. Så synes jeg, du skal gøre din knæbeskytter klar. Det er løgn. Fordi her kommer... Det er løgn! Slate! Yes! Yes! Nej, hvor er det stort! Yes! Nej! My God! Hvor er det stort!
stor. Yellow lights go down the Mississippi. Seen the bridges of the world in memory. I've had a red light over wrist without me even getting kissed. It still seems sour and green. I've seen the morning in the mountains of Alaska. And I've seen the sunset in the east and from the west. I've seen the glory that was rolled past the house. Singers home still seems by the best. And I'm far, far away with my head up in the cloud. Far, far away with my feet down in the ground. Getting loose around the world, but the call of home. That way. And I've seen the Paris lights go high up on my mountain. And I've heard the silence hanging low on no man's land. And all those Paris nights were mine. It wasn't only for the wine. It still seems all in hand. And I'm far, far away with my head up in the clouds. Lige så heldig. Hvor er det her, det er det største, jeg har oplevet meget længe, det må jeg sige. Ja. Jeg er målløs. Jeg kan huske, at jeg blev født, men ellers... Det er nøjagtigt det samme som den første ven, den første kæreste, det hele det første kys.
Slate, det er større end alt andet på den måde. Det er fantastisk. Tak. Er det, og det er det første kys. Det er det første kys. Det er det også, ja. Jeg havde en kæreste, hvor jeg... Nej, hvor jeg råber. Har du prøvet at kysse til far, far away? Det er fandme svært. Det er et spørgsmål om antallet af tungeslag, du. Det kan godt lade sig gøre. Tungeslag, ja. Nu vi snakker om antallet af tungeslag, ja, det kommer vi ind på lige om lidt. Men først vil jeg lige høre dig til noget helt andet. Hvad drømte du om at blive, da du var lille? Jamen, jeg har altid gerne vil være cowboy. Nå, okay. Eller, det synes du var sådan en realistisk job? Nej, det vidste jeg jo godt, og derfor foregik alle drømmerierne også ud på toilettet. Hvor der ingen andre, der sådan kunne se, hvad det var, jeg legede. Vi legede. Det vil vi godt have uddybet, tror jeg. Senere. Nej, vi legede altid, cowboy-indianer hjemme i haven, og den der, altså vi havde sådan en leg, den der kunne dø bedst, var bare den fedeste den dag. Var nummer et. Så kom man sådan stormende på en række, og så var det ham, der var blevet valgt der. Han lå så og skød de andre. Den, der så døde bedst efter ham, der lige havde, altså ham der skød, han valgte. Så var man så, fik man så lov til at gå om og skyde igen, og hvis man, så blev man valgt som dagens død. Dagens død. Ja, men der på toilettet, det var noget med, at du sad på din potte? Jeg sad simpelthen på min potte, og jeg kan huske, jeg havde set de første, kan I huske Laredo? Ikke rigtigt. Nej, det er før min tid. Kom nu! Jamen, I er jo heller ikke 28, som vi er. Nej, det er vi ikke, men vi ser til gengæld godt ud. Hvad var der med? Jamen, de kunne nemlig det der med western døre og skyde og smadre hinanden på en god måde. Og så sad man på potten og legede over en hest? Jamen, nej, så sad jeg så og lavede min egen film ind i hovedet. Med din egen sexløber, eller hvad? Jamen. Du sagde, vi ikke skulle være platte. Han havde ikke at være platte. Ej, det var meget sjovt. Jeg er med min egen lille sexløb. Hvad med dig? Var du også glad for at være korpre? Nu sad jeg her og passede mig selv og tog et slap. Ja, jeg har også lejet korpre op i sommerhuset. Ja, det har vi faktisk en film af. En film af? Ja, lad os lige prøve at se. Der er du i hvert fald en lille korprefyr, der slår katten af tynden. Åh, ja. Og så var du også glad for at være indianer. Ja, det er sammen med Lars, det der, tror jeg. Hvad? Ja, det kan godt være. Men, jeg ser skræmt ud. Der er du så indianer. Nej. Det er dig i den lyserøde ternede skjorte. Der står du. Og så står du og tisser på bålet. Hvorfor tisser I på bålet? Jamen altså, det er min far. Min far, han elskede at lave de der skattejagter sådan til min fødselsdag. Og det var også rimelig populært. Vi havde det også sjovt og sådan noget. Men det var altid drengene, der var sammen. Så det første år, hvor der skulle piger med, det er året efter det der. Okay. Og så da alt var godt, og vi sad nede i en stor stue nede i kælderen, og sad og spiste og drak vores sodavand, så kom min far ned og sagde, nu havde han noget, han ville vise os. En smalfilm. Kan I huske det, nogle af jer? Det er simpelthen noget af det mest ydmygende og pinlige, vi har været ude for. Fordi alle pigerne, de vidste jo ikke, hvad det var. Vi vidste godt, hvad det var. Så viste han fandme det der, hvor man kunne se, at vi stod og tissede, og i den alder er man meget følsom. Ja. Det der er så fascinerende med western, Helle, hvad er det? Jamen, jeg har jo aldrig kunne ride på hest, og jeg synes, det var så fantastisk, at de kunne sidde og styre det der store dyr. Og så samtidig så kunne de sådan klemme ballerne godt om den her hest, og så kunne de skyde alle indianerne. Og jeg ved godt, at det er voldsomt politisk ukorrekt i dag, ikke? Men dengang, der skulle de bare slås ihjel. Ja, det var forfærdeligt. Det er helt vildt, ikke? Men der var også meget sådan noget romantik over det. Ja, der var ikke rigtig nogen piger med, når vi legede. Nå, det var der ikke. Der var Marianne og Jette, men de var ikke rigtig, de ville ikke rigtig kysse. Og pokker så også. Nej, de var mere men til du var da ellers utrolig romantisk, synes jeg, hvis jeg lige må hente opmærksomheden på endnu en stil. En, der hedder opmundringer, og hvis jeg siger tilbageblik på det sidste års skuffelser og opmundringer. Der skriver du jo, som romantisk som du er, den største opmundring fik jeg, da jeg fandt en pige. Aldrig har jeg mødt så kærligt et menneske, så blød og godhjertet. Når jeg var ked af noget, trøstede hun mig. Når andre angreb mig, tog hun mig i forsvar. Det er mærkeligt at tænke sig, at en pige kan være en opmundring. Men hvad? Alt her i livet kan vel være en opmundring. Selv en lille rose. Ej, hvor er det sødt! Ja, du har det ikke sødt! Jeg kan se, jeg har fået 8 for stilen, men 6 i orden. Det var meget, og det er stort. Meget, meget sødt. Jo, det var helt poetisk. Ja, men jeg har det stadigvæk i mig. Jeg kan godt lide de store skovsøer og sådan noget. Specielt når de er rigtig blå. Okay. Nå. Men hvor lærte du egentlig at kysse hende, Hans? Når vi nu snakker om det med tungeslag. Ja, det må du vel. Det er faktisk Bettina, der lærte mig at kysse. Det er rigtigt. For ja, efter den det der ved episode... vi det godt, for vi har snakket med Bettina. Nå ja, ja. Men så behøver jeg måske ikke at fortælle det. Nej, fortæl det, se. Jeg vil også gerne vide det. Jamen altså, efter jeg havde reddet hunden, som jo altså ikke lever mere.
Så var det sådan, at Bettina åbenbart faldt for det der stunt. Så hun synes, at vi skulle kysse. Og vi kyssede så. Men jeg kan huske, hun kiggede på mig og sagde, sådan kysser man ikke. Og jeg tænkte, nå, jamen, så, jeg ved ikke, hvad jeg så skal gøre. Så sagde hun, du skal åbne munden. Jeg tænkte, det er noget underligt at gøre, når man ikke skal spise. Så åbnede jeg så munden, hvorefter Bettina kyssede mig. Og der var det så, det skete. Og jeg må sige, at det er ligesom, når man oplever nærdødsoplevelser, hvor hele livet passerer revy. Bettina kastede sin tunge ind i munden på mig. Og jeg synes, det var så ulækkert, at jeg husker at tænke, skal vi så spytte på hinanden lige om lidt? Nej, hvor er det slut? Men siden kom jeg så lidt efter det. Tror jeg nok, var jeg ikke meget god til det? Jo. Ja, det var godt. Rigtigt. Men du skulle jo ellers bare have spurgt Jan, fordi han holdt jo hele terapisessions der, hvor han lærte flere at kysse på én gang, eller hvad? Det er formen læberne blødt. Og så er der ikke noget med at kyle tungen, den skal bare listes lige stille. Man skal lige vide, om den bliver bidt af, ikke? Ja, men Jan, det vil din barndomskæreste gerne fortælle lidt om. Det kan vi lige prøve at se her. Det er nemlig Pia. Det var faktisk her i skolegården, Jan og jeg, vi gik og flettede fingre og småkyssede, da vi var skolekærester. Ja, Pia, du vil få, jeg kan godt huske det, for jeg blev netop kaldt herop på skolen, fordi I gik og flettede fingre. Og det måtte man jo ikke dengang, Pia. Nej. Det var jo strengt forbudt. Det gjorde vi faktisk tit, og det var over i det hjørne, vi stod og kyssede hinanden. Det kunne godt være lidt svært på grund af Jans store næse, men vi gik alligevel. Hvad skal der bare bøje hovedet? Ja. Til siden med. De kaldte dig jo Big Nose. Ja, for sat mig var jeg Superman. De unge mennesker der. Nå, hvor er det sådan. Det kan virkelig, det kan sætte dit pis i kår, hvis du bliver kaldt. Ja, der er mennesker, der er døde på den konto, jeg ser det. Jamen, det er meget godt, fordi ja, nu vil vi gerne se dig leve både din romantiske side ud, men også din indre westernhelt. Så hvis du vil være sød og lægge cigaren fra dig, eller ja, du kan sådan set også tage den med, det må du selv op. Nej, men så går vi to en lille tur op på scenen, hvor vi skal have drama. Oh. Jan, nu skal du høre her. Ja. Du skal nu lave en scene fra en western. Der kommer nogle replikker til dig op på storeskærmen. Ja. Og så på et tidspunkt kommer der en skurk ind og sådan noget. Og så skal du komme i slåskamp. Rigtig slåskamp. Du skal kyle flasker i hovedet på nogen. Du skal smide en skurk hen i det her bord. Du skal kyle ind ud af vinduet. Fordi du vil nemlig gerne kysse med en pige. Og den pige, hun kommer tilfældigvis lige her. Kan du se, hvem det er? Ja, det kan jeg da. Hvem er det så? Det er da Pia med de brune øjne. Det er da Pia, som vi så på filmen lige før. Ja. Pia, du ser fantastisk ud i Westerns øje. Det skulle du altid gå i. Men Jan, jeg synes lige, at du skal også komme ud og komme i Westerns øje. Ud af saloon, der går, så står der nogen og giver dig tøj på. Og vi så ses, Pia, baby. Du kan sætte dig hen i baren imens. Tak. Og så kan jeg jo lige forklare jer, som I sikkert allerede ved, at det er jer, publikum, der afgør, om Jan skal bestå i drama, eller han skal dumpe. For hvis I klapper rigtig højt, så vil vores klapometer gå fra tragisk til trist. Til træt, til tæt på og til bestået. Men vi skal lige have lidt rigtig western stemning. Vi skal lige lave det til widescreen. Det gør man sådan her. Og så er vi ved at være klar derude, Jan. Yep. Yep, det er godt. Jamen, værsgo, Jan, scenen er din. God damn it! I'm back. Skal Big Willy her lige lære dig noget om at kysse? Baby. Jamen, jeg kan jo ikke komme til for din næse. Big Nose. Don't call me Big Nose. Stik mig lige en whisky. Ved du hvad? Nu skal jeg dæle mig sige dig en ting, ved du hvad? Du har været stangstiv i over et halvt år i træk nu, mand. Jeg ved, at jeg godt træt af, at du altid kommer herind og laver ballade. Gør som jeg siger, eller jeg smadrer dig. Ved du hvad?
Du kan få en span med vand, og så kan du gå hjem og vaske dig, mand. Fordi du stinker af vand, et ossel. Big nose. Jeg advarer dig. Don't call me. Big nose. Så kan du lige lægge den der og slappe lidt af, du. Tag den med ro. Mm-hmm. Jeg tror vist lige, jeg skal vise dig, hvordan det er, man kysser. Sikke nogle vidunderlige øjne, du har. Øjeblik. Ja, det vi kom fra, det var de her hvide underlige øjne, som du som går med. Høj, prøv lige at se der! Vi skal lige se dig komme op på et 8-tal. Yes. Det er utrolig flot. Du har stået hver gang, tror jeg. Pia, ja, det du var fantastisk. Ja. Jan, hvis du kommer af det der tøj, så... Det behøver jeg. Jeg har det godt i det. Jamen, så behold det. Okay. Du kommer af det tøj, så kan du stille hen til, mens at I går klar op på vipperne. Så kan vi andre nemlig lige se, hvordan det gik med vinderne af sidste uges klassefest. Tillykke, Nelly. Hej. Skulle du spørge fra nogen? Sig det en gang til. Skulle du spørge fra nogen? Kan du ikke se? Hvis bare du vil, så tager vi til. Sæt alt kan ske. Det var præcis det, vi gjorde. Vi flyttede ind her på Daniel Tær for at afslutte jeres klassefest. Har det været sjovt? Ja, det har været dejligt. Og det kan jo heller ikke være andet med sådan et hold. Og jeg er sikker på, at nu bliver det endnu sjovere, for nu siger vi tak for nu. Nu har I det helt for jer selv. Juppie! Tak for mig. Og så er vi nået til det tidspunkt, hvor jeg for sidste gang skal sige, nu skal vi have eksamen. Det er jo sådan, jeg stiller et spørgsmål. I trykker ind, når I tror, I eller nogen fra klassen kan svare. I må hjælpe alt det, I vil. Og Jan, hvis du ellers er klar, så kommer første eksamensspørgsmål her. Han er så glad for, at han er højere end mig lige. Hvad hed den populære amerikanske gruppe, som optrådte nøgne på Roskilde Festival i 1976? Jan? Dr. Hook. Dr. Hook er rigtigt. Hvad hed den tidligere italienske ministerpræsident, som blev fundet henrettet i 1978? Jan? Nej, undskyld, det er forkert. Det blev Hans. Undskyld. Ham i scenen hedder ikke Aldo Moro, er det ikke ham? Kan du sige det? Aldo Moro. Det er rigtigt. Yes! Det vidste vi godt. Tyske tv-krimier var populære i 70'erne. Udover Derrick og Gerningsstedet var der også Der Alte.
Hvad hed der aldrig i serien? Jan? Hvad hed han? Der kommissær. Ja, vi skal have et navn. Køster. Ja, det er rigtigt, Køster. Den mest omtalte film i 1977 var Star Wars. Hvem spillede Luke Skywalker i filmen? Hans? Hvem spillede Luke Skywalker? Det ved de ikke. Hamlin. Mark Hamlin. Mark Hamlin. Det er rigtigt. Yes, var det godt. Sådan. Nå. Argentina blev verdensmester i fodbold i 1978. Hvem blev topscorer i turneringen? Det blev Hans. Nej. Mario Kempes. Mario Kempes. Ja. Det er godt. Det Berlingske Hus blev i 1977 ramt af en langvarig typografstrække. Varede konflikten 99, 121 eller 141 dage? Hans? Det er 141 dage. 141 dage. 141 dage, rigtigt. Yeah! Ti står det nu. Israel vandt det internationale Melodi Grand Prix i 1978 med Abani B. Hvad hed vindersangen i 1979? Hans? Halleluja. Halleluja. Ja. Yes. Halleluja. Halleluja. Yeah! Jeg trykker. Dette kan være det sidste spørgsmål nogensinde i den store klassefest. Og det kommer her. Hvilken dansk sanger blev citeret i Anker Jørgensens nytårstale i 1979? Hvilken sanger blev citeret i hans nytårstale i 1979? Vi garanterer Kim Larsen. Vi siger Kim Larsen. Det siger I? Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Yeah! Tak til Reif og Line Bøger.